2, 1, go! Så smiler du! Det er godt, Dagny. Kom så, Britt. Hej, Kenneth. Kom så, Arne. Kom så, Arne. Løb nu. Arne, løb. Kom så, Arne. Det siger slet ikke. Se godt ud, Karsten. Så er du snart i mål, Karsten. Se godt ud, Lønge. Tak. Godt prøvet. Se godt ud, Lodberg. Se godt ud, Kenneth. Hvor langt er der? Det er ret langt. 100 meter. Kom så, Annika. Det ser flot ud.